Ja, jeg skal lave beviset for, at den afledte funktion af x i anden er lige med 2x, 2 gange x. Og det er, når vi har funktionen f af x er lige med x i anden, så er den differentiabel, hvis den er kontinuerlig og glat, og den afledte funktion er derfor f mærke af x er lige med x i anden. Når jeg skal bevise det, så skal jeg gå ud for tretrinsreglen, hvor at vi har 3 trin, hvor vi først skal opskrive vores sekanthandling, omskrive formlen, og til sidst lader vi x gå mod x0. Der vil jeg lige forklare først, at jeg har lavet en andengrads parabel her, hvor at vi har vores sekant. Det er stregen her, der har 2 punkter på parablen, og vi har vores tangent, som er stregen her, som kun har 1 punkt. Formlen for vores sekanthældning, det er, at sekanthældningen as er lige med funktionen af x minus funktionen af x0, delt med x minus x0. Og det vi går ud fra her, det er, at vi har 2 punkter at arbejde med, så vi skal forestille os, at vi har x her i det her punkt, og vi har y her i det her punkt, vi har x nede ved det her punkt, og vi har, eller x0 nede ved det her punkt, og vi har y0 nede ved det her punkt. Så det er altså 2 koordinater, vi arbejder ud fra. Sekanthældningen for den her konkrete funktion, den kan vi også opskrive, fordi vi får at vide, at f af x er lige med x i anden. Sådan der. Så når vi får at vide, at f af x er lige med x i anden, så ved vi også, at vi kan erstatte vores tæller f af x minus f af x0 med x i anden minus x0. Så det gør vi. Her vi siger, at vores sekanthandling as er lige med x i anden minus x0 i anden delt med x minus x0. Så har vi jo lavet vores første trin, hvor vi altså har opskrevet sekanthældningen for den her konkrete funktion. Det næste trin, det er, at vi skal omskrive den formel, vi arbejder med. Og det gør vi ved at gå ud fra vores regel om tredje kvadratsætning. Det skriver jeg her med rød. På vores tredje kvadratsætning. Så. Og den hedder så, at parentes a plus b gange parentes a minus b er lige med a i anden plus sådan der, plus b i anden. Ja. Så det er altså den regel, vi vil bruge. Og hvis vi kan finde et sted på vores sekanthældning, formel for vores sekanthældning for den her funktion, der ligner a i anden plus b i anden, så er det vores udtryk x i anden minus x0 i anden. Og der vil vi altså, for at vi kan arbejde med udtrykket i tælleren, så vil vi omskrive x i anden minus x0 i anden til x minus x0 og x plus x0. Det gør jeg i det form her, så vi har vores sekanthældning, hvor vi skriver parentes start, x plus x0, og parentes x minus x0. Og i nævneren, der har vi stadigvæk x minus x0. Så skal der x minus x0. Der var den. Ja.
Det vi kan se nu, det er, at der er to udtryk, der ligner hinanden i tæller og nævner, eller er ens. Dem markerer jeg med grøn. Sådan der. Og de går så ud med hinanden. Så vi får altså, at sekanthældningen AS er lige med x plus x0. Nu er vi nået til det sidste trin, og det er, at vi skal lade x gå mod x0. Og inden jeg begynder at gå videre med det trin, der vil jeg vise, hvad det egentlig er, vi gør rent fysisk på vores funktion her. Som sagt, så har vi vores tangentlinje her. Den kan jeg markere med blå. Og vi har vores sekant. Den markerer jeg med lyserød. Nå, nu løber vi begge to. Så prøver vi igen. Sådan der. Så er det hver sin farve. Så vi har altså den blå, det er vores tangentlinje, og vores anden, hvor den lyserøde er vores sekant. Og forskellen på de to, det er, at tangenten, den har et røringspunkt med vores funktion, hvorimod sekanten har to røringspunkter. Og lige nu kan vi se, at der ligner de ikke hinanden særlig meget. Men det vi kan bruge vores sekant til, det er, at vi kan få den til at ligne vores tangentlinje så meget, så hældningerne praktisk talt vil blive opfattet som ens. Og grunden til, at vi gør det, det er fordi, at vi bruger tangenthældningen til at sige noget om den væksthastighed, vi har i et bestemt punkt, altså i røringspunktet. Her hvor tangenten er. Så når vi skal have tangentligningen for et bestemt punkt, så handler det altså om, at vi skal finde hældningen for at kunne sige noget om væksthastigheden. Når vi så har vores sekant, så kan vi få den til at ligne vores tangent ved helt fysisk at tage fat i vores punkt, der hedder x og y, eller vores koordinat, og så kan vi lade x gå mod x0, fordi x0, det er vores andet sekantpunkt, der hedder x0, og funktionen er x0, og der lader vi vores ene punkt gå mod det andet punkt, og til sidst så kommer de så tæt på hinanden, punkterne, så det er mikroskopiske forskel, der er, og derfor vil man altså opfatte vores sekanthældning som lige med vores tangenthældning. Så det er altså det vi har. Vi har to punkter, hvor vi lader vores x i det ene punkt gå mod x-værdien i det andet punkt. Det er altså det, jeg skal gøre i tredje trin, at jeg skal lade x gå mod x0. Fordi vi har jo, at vores sekanthældning AS er lige med x plus x0. Ja. Hvis vi så lader x gå mod x0, som den indikerer der, sådan der, så er det ligesom at lade vores sekanthældning AS gå mod vores tangenthældning, som jo skrives F-mærke af x0. Når vi så lader x gå mod x0, så vil der være et tidspunkt, som jeg redegjorde for, da vi kiggede på funktionen. Der vil være et tidspunkt, hvor at x er så tæt på x0, at de praktisk talt vil kaldes for x0 og x0 på grund af, at forskellen er i så små decimaler. Så det vil altså sige, at når vi lader vores sekanthældning x plus x0, når vi lader vores x vandre mod x0, så får vi, at vi til sidst får det resultat, at det er så lige vores tangenthældning
at det altså vil være x0 plus x0. Og vi ved jo, at x plus x kan vi også skrive som x2x 0. Og på den måde har vi altså vist, at den afledte funktion af x i anden, sådan der, er lige med 2x.